Kære kollegaer i Social og Sundhed, rigtig god påske. Jeg håber, I har haft en god påske med jagt efter påskeæg og påskefrokost. Og jeg håber, I er klar til at tage fat igen og arbejde også frem til påskefrokost. Vi har rigtig meget fart på, og det har vi jo fortløbende. Men det er lige tid til at se et kort øjeblik tilbage på regnskab 2011. Vores forvaltning er kommet ud med et rigtig flot regnskabsresultat. Særligt på de områder, store velfærdsområder, særligt ældreområdet, rejsecentrene er kommet ud med et helt godt regnskabsresultat. Samlet set går vi ud med et plus, og det vil jeg gerne sige alle sammen tak for den indsats, I har ydet i forhold til regnskabet. Men her i 2012, der er vi allerede i gang med at fremme lige i gang med sundhedspolitikken. Vi skal have udbredt anden udgave af sundhedspolitikken. Vi skal have sat endnu mere fokus på forebyggelse. Vi skal implementere tingene omkring det nære sundhedsvæsen. Der bliver rigtig meget tilfredsstillende. På handicap- og psykiatriområdet er vi i gang med både boliganalyse, effektivitetsanalyse, værkstedsanalyse og flere andre ting. Ny handicappolitik, ny handicapplan. Plan, udsatte politik, og jeg kunne blive ved. Så der er rigtig meget fart på det specialiserede område, med det afsæt, at vi skal komme godt i vej. Derudover er vi i gang med at lave mål for 2013 for hele virksomheden. På det gamle ældreområde har man været vant til at arbejde meget struktureret med mål, og det prøver vi nu at brede ud på det samlede sociale sundhedsområde. Formålet er jo, at vi kan strukturere vores arbejde i 2013, så alle ved, hvad vi skal lave, så det forankrer politisk, men også ud på den enkelte arbejdsplads, den enkelte LMU, ved man, hvad man skal arbejde med i 2012. Så den proces venter jeg mig rigtig meget af. Der skete det, at vi flyttede administrationen og forvaltningen til Ellegårdsvej og har samlet hele vores enhed her. Det har givet store lettelser i hverdagen for det personale, som er her. Der er nogen, der har spurgt, hvordan har vi dog råd til at samle og flytte og alt muligt, når vi nu skal ud og spare penge. Og der vil jeg bare sige, at den effektivitet, der er kommet ud af at samle, har vi jo netop sparet for at kunne betale og bo her på Ellegårdsvej. Eller sagt på en anden måde, vi har faktisk sparet lidt over 7% i vores administration, for blandt andet at kunne være med til at betale husleje og de ting, der er ved at flytte. Og det giver god mening at samle noget og effektivisere, men det er klart, at vi skal selv finansiere det. Så der er ikke gået penge fra andre end administrationen til at løse det her formål. Men det er til alles gavn, at vi har en stærk og central administration, der kan være med til at løfte de opgaver, der er, fremadrettet, særligt på økonomiområdet, så der er man ikke ude decentralt, skal være med til at betale på ting, som der ikke er styr på centralt. Det skabes der nu en forudsætning for. Jeg er så også blevet spurgt i den anledning, at om det er rigtigt, at direktøren har sin hund med på arbejde på Ellegårdsvej, og det er det. Ligesom ude på et plejecenter eller på et bosted, så har jeg også en gang med min hund med. Der er også nogen, der har børn med. Vi har indrettet et rum, hvor børn, der er syge eller noget, eller bare har lyst til at være med på arbejde, de kan være. Jeg vil gerne i den forbindelse sige, at min hund har ikke et særskilt kontor, som der er nogen, der har spurgt mig om. Og min sekretær går jo heller ikke tur med min hund, det klarer jeg helt selv. Det er rigtig vigtigt, at når vi arbejder i sådan en stor organisation, at der er frihed under ansvar. Og der er frihed ude på den enkelte arbejdsplads til at indrette sig, til at arbejde, som man synes. Men det er der også i administrationen. Der skal være frihedsgrader til at prøve nye ting af. Sådan vi måske kan finde andre områder, blandt andet at spare penge på, som vi ikke har kigget på før. Og det kræver en stor høj grad af frihed, men det kræver også en grad af vilje og lyst til at prøve noget. Og det skal vi skabe de faglige fora for, og det håber jeg så i øvrigt, vi har fået skabt her på Ellegårdsvej. Men det er også vigtigt, når vi snakker både besparelser, vi snakker budget, vi snakker opgaver. Vi er nødt til at stå sammen. Vi kan ikke undvære hinanden, hverken centralt eller decentralt. Og vi skal bakke hinanden op og styrke hinanden og spille hinanden gode. Det er afgørende for, at vores forvaltning fremadrettet kan håndtere de store udfordringer, der ligger og venter på kommunen samlet set. Men det er jeg sikker på, at I vil være med til at løfte alle sammen, sådan at vi fremstår som en god og stærk og solid forvaltning til gavn for de borgere, vi servicerer. Kan I have rigtig god arbejdslyst frem på sommerferien, og pas godt på jer selv. Tak.